Hans Jørgen Engbo, Kriminalforsorgens direktør, han kritiserer også de aktiviteter, der foregår inde i anstalterne, hvor de indsatte bliver tilbudt. Oprindeligt var det sådan, at grønlandske anstalter, de var åbne, hvor man bare sov der, og ellers var man en del af samfundet. Man arbejdede og havde fritidsliv i samfundet. I dag sidder der dog flere indsatte, som ikke kan komme ud i samfundet, og det giver nogle problemer. Hør her, hvad direktøren for Kriminalforsorgen fortæller. I anstalterne har man ikke nogen faciliteter og ikke nogen tradition for at beskæftige de indsatte med værkstedsarbejde eller uddannelse inde i anstalterne, som man har i danske fængsler. Vi har gjort en ihærdig indsats i de seneste par år for at etablere beskæftigelsesmuligheder. Det er også lykkedes at få de fleste af de indsatte i anstalterne, som ikke kan komme ud og arbejde ude i samfundet, at få dem sysselsat med et eller andet. Men det er slet ikke på et kvalitativt niveau, der svarer til, hvad indsatte i danske fængsler bliver tilbudt. Bitsi Høgh, hvorfor er grønlandske indsatte tilsyneladende ikke, skal de ikke have samme forhold som de danske indsatte? Det skal det da. Vi kræver alt for lidt med hensyn til både beskæftigelse og faciliteter for de indsatte. Det er helt klart. Og hvis altså, hvor skal vi starte fra, har jeg også lyst til at spørge, fordi når vi kender til forholdene, der har vi også en pligt til at fortælle Justitsministeriet, og det synes jeg, folk har gjort i så mange år og kæmpet for. Og hvorfor er det så svært at få rettet op på det her problemer? Det er fordi, man ikke tager os alvorligt. Så hvis du bliver valgt ind i Folketinget, hvor vil du så starte? Med hensyn til anstalterne, jeg vil starte... hvor starter man hen? Vi skal have bedre vilkår for faciliteter og bedre bygninger til de indsatte, som igen vil betyde, at det er bedre arbejdsvilkår for medarbejderne. Kim Niels Larsen, hvordan kan Danmark slippe afsted med det her? Altså et vigtigt princip i forhold til vores retssystem og vores anstalte, Kriminalforsorgen, det er jo resocialisering. Det handler om, at vi skal have nogle flere behandlingstilbud. Det handler om, at vi skal have nogle flere beskæftigelsestilbud. Det er rigtig vigtigt, at vi får slusset folk tilbage i samfundet. Der er jo lavet en undersøgelse for ikke så lang tid siden af Flemming Balvig, som viser meget tydeligt, at resocialisering lever meget stærkt i vores kultur. Det er en meget stærk del af vores kultur. Og jeg synes igen, jo tidligere, jo hurtigere vi kan lave en indsats i forhold til at få folk på rette spor igen, jo bedre. Jeg synes også, det er vigtigt at sige i forhold til Kriminalforsorgen i friheden, at i dag så er der ikke lægetjek, for eksempel hvis en person har fået medicin som en del af den dom, som de har fået. Det har man ikke. Det synes jeg er dybt bekymrende i forhold til, at vi har et moderne retssamfund, som åbenbart negligerer nogle af de rettigheder, som folk faktisk har. Hvordan får vi det her forklaret til Danmark? Det handler jo om viden, og hvis man har viden omkring, hvordan Kriminalforsorgen hænger sammen, det handler jo noget om at gå i dialog med Kriminalforsorgen for at finde ud af, hvor er det skoen trykker henne. Det handler også om at blandt andet se på, hvordan ser det ud i de danske fængsler. Jeg har været over at besøge Hersted Vester tidligere, hvor Hans Jørgen Engbo jo også har arbejdet. Og der kan man se, at de har nogle helt andre tilbud til de grønlændere, som er. Og jeg kan være bekymret for, når vi får det her fængsel her i Grønland, hvordan kan vi sikre nogle lignende tilbud? Fordi det kommer til at blive rigtig svært. Hvordan kan vi få danskerne på bedre tanker, Per Rosenpedersen? Det er fuldstændig. Udover det, der 450 millioner. Efter COP15, der fik vi også at vide, at man vil bruge milliarder inden for politiet. Hver eneste gang, der har været en eller anden terrorhandling i Danmark, har vi jo set, hvordan danskerne og den danske regering har puttet flere hundrede millioner ind i, hvor man samtidig negligerer fuldstændig og ser igennem fingre med, hvordan forholdene er her i Grønland. Det er rigtigt, det her sidste uge eller forrige uge, var der en stor presseomtale omkring vores resocialiseringsresultat her i Grønland, og det er utroligt godt. Men altså, det skal ikke få os til at læne tilbage i lænestolen og sige, det er godt nok. Vi skal gøre noget for, at tingene er bedre, og tingene sker på samme niveau som i Danmark. Det er fuldstændig rigtigt. Er det her dårligt arbejde for de grønlandske folketingskandidater, eller er det rent dansk magtarrogance? Jeg tror, det er den sidste. Randi Vestergaard Evaldsen. Jamen, man skal jo i dialog med justitsministeren her. Det har man så ikke været dygtig nok fra de tidligere folketingsmedlemmer igen.
der skal være bedre vilkår på de her områder for de ansatte og for de indsatte. Vi er i rigsfællesskab, og det her område, det er under den danske stat. Selvfølgelig så skal man holde den danske stat ved ørerne i det her. Det er helt grotesk. Også det med fængslet, der skal bygges her. Man begyndte at snakke om det i 1972. Hvor mange år er der gået nu? Der er gået 43 år. Sådan skal det jo ikke foregå. Vi skal være meget bedre og meget hurtigere til at få de her ting igennem. Ja. Jonas Nielsen? Ja, selvfølgelig er jeg enig i, at man skal presse på. Og der må man så godt skrue bisen op, eller gå lidt op ad skalaen, som jeg var inde for. Eller inden for, ja, Når det så er sagt, så har vi det her nye fængsel, som man nu bygger i Nuuk. Og der har jeg ladet mig fortælle, at der faktisk ikke er en eneste i Herstedvester af de grønlandske indsatte, der har lyst til at flytte herop. Så det er jo lidt påfaldende, at man bygger et fængsel. Og dem, der så kommer til at flytte ind, det bliver åbenbart kun de nyindsatte, så at sige. Aaja Chemnitz Larsen, hvad vil du gøre for at få råbt dem op ned i Justitsministeriet, så de hører det? Altså, jeg synes, det vigtigste det er, at vi skal sidde med ved forhandlingsbordet, når det er, den her kriminalforsorgsforlig skal falde på plads. Det er rigtig vigtigt, at vi varetager de grønlandske interesser, og vi bliver hørt i forbindelse med det her. For at kunne gøre det, så kræver det, at vi har rigtig stor viden omkring hvordan tingene egentlig forholder sig, og vi er meget konkrete i de krav, vi har i forhold til, hvordan vi kan sikre, at kriminalforsorgen generelt bliver løftet i forhold til, hvordan det er i dag.